Hun var et unikum. Hun var faktisk fantastisk. Man glemte jo fuldstændig, at den gode Alice Frederiks var en fantastisk dygtig filmdame. Hun hæv før Morten Korch, før Far til Fire, før Folkekomedien noget som helst, hæv hun jo guldmedaljer hjem til Danmark. Vi vil have et barn, som gik i Amerika i år. Der blev forbudt i Amerika, fordi hun viste en fødsel i den. Hun spillede Det gælder os alle. Hun lavede tuberkulosefilm. Hun lavede om flygtningebørn, vinerbørn. Og hun lavede nogle fantastiske film, som man glemte helt, hvor dygtig hun var. Knusende dygtig instruktør, en knusende dygtig filmpige. Hun blev lidt svær at have med at omgås til sidst, fordi hun blev meget syg. Hun havde ledegigt og havde nogle enorme smerter. Og blev altså transporteret af fald til sidst, og blev hævet rundt. Og der var det altså, da hun begynder at blive syg, jeg kommer ind i billedet, og begynder at hjælpe hende med at skrive, og drejebøger og finde på idéer. Og der er mange af de der, det kunne jeg godt lide. Vi havde et enormt godt samarbejde, og selvfølgelig var der onde tunger, der sagde, at Iben Mosin, der får alle de roller, så må han altså også være kæreste med den gode fru Alice. Og hun kunne jo være altså mere end min mor. Hun kunne jo næsten være min bedstemor. Det var fuldstændig abnormt. En stor, kraftig dame, der var så meget ældre. Det var altså fuldstændig... I begyndelsen grinede jeg af det, men jeg tog mig det meget nær, som årene gik. Jeg blev meget ked af det. Men hun var nok lidt vanskelig med årene, fordi hun blev mere og mere syg. Iben Mosin var fast inventar i alle ASAs produktioner fra 1953 og frem, og med tiden begyndte han at hjælpe Alice Frederiks med manuskripterne. Vi ledte jo hver gang, hvad vi skulle finde på. Og når vi så synes, vi havde fundet på en god idé, så gik vi til Morten A. Korch, altså den gamle Morten Korch, som jeg jo havde den fornøjelse at hilse på, inden han døde og borte. Han var en meget gammel mand. Men altså sønnen, Morten A. Korch, gik med sig til med ideen og oplægget og spurgte, hvad han synes om det. Og som regel så fik vi gerne ja, fordi det var for os, ikke at rose mig selv, men det var faktisk udmærket, det vi fandt på. Svind med dig, din skørtejæger! Hey! Hey! Hanker, kom tilbage! Vi sad altid i hver sin stue og skrev den samme scene. Og så mødtes vi, og så læste vi hver især scenen op. Og så vi, hvad for en, der var den sødeste, der slog dem sammen. Der var den bedste. Og vi holdt lige meget af det. Altså, det er et spørgsmål om at kunne lide det. Du kan ikke lave en Morten Korch-film, eller du kan slet ikke lave en film, hvis ikke du kan lide, hvis du tænker, det er bare højrehåndsarbejde, det skal bare overstå, vi laver bare en film. Den går altså ikke. Hvis ikke du lægger alt muligt i, det er ikke et højrehåndsarbejde, og ikke som anmelderne skrev, noget man laver med den ene hånd i lommen, det er sludder og vrøvl, den går ikke. Det er simpelthen et fuldtidsjob med hele sin sjæl og sit talent og evne og hvad man nu har. Og lægger i dem, og så skulle man kunne lide det. Man skulle kunne lide jobbet, og man skulle kunne lide personerne og handlingen. Tør man spørge, hvem der skal have den buket, du står fumler med? Jeg fumler aldrig, jeg siger, hvad du ved. Men det er altså til kokpigen Marie, hun har først af dig. Næh, har hun det? Tillykke, Ole. Hvad skal du have? Hvor gammel bliver hun? Ved du ikke, man spørger ikke om en dames alder? Ja. Jeg tror nok, det er 53. Ja, jamen så er hun da snart stor nok til at giftes. Er du fri, lille Ole? Nej, for helvede, sæt hun sig ja. Hun var måske nok, ved at tro med årene, lidt bedre over kun at være henvist til Far til Fire Morten Korch. Jeg ved det ikke, men altså, det kunne hun tænke, men hun elskede dem. Og derfor gjorde hun måske meget ud af at forsvare dem, måske mere end de kunne tåle. Muligt, at de fik en tand sådan lige i overkant. Men det var altså simpelthen et spørgsmål om, at man blev sur. Man blev spillet med sur over, at der aldrig var et venligt ord for anmelderne. Og når man så, hvilke enorme succeser det var. Og hvilken glæde de vagte. De vagte virkelig glæde hos publikum. Det var stor glæde, som det er i dag. Hun sagde altid, vent i om 25-30 år, så kører de film endnu. Jeg vil ønske, hun fulgte med årstallet, så hun havde altså været 103 i dag. Jeg vil ønske, hun havde kunne se i dag, hvordan de film stadig bliver
set og set og set igen.